Umiddelbart ligner det en helt almindelig håndboldtræning, men ved nærmere eftersyn var det nogle særlige gæster, som denne onsdag tonsede, tyrede og tæskede kuglen i håndboldmålet. Det danske A-landshold for kvinder har nemlig valgt at lægge to af deres sidste træninger i Ishøj Idræts- og Fritidscenter, inden turen gik til Europamesterskaberne. Ja, det var det, der kunne lade sig gøre, vil jeg sige. Umiddelbart så var noget, vi i forbindelse med Golden League-stævnet, hvor vi også havde nogle træninger i Danmark og træne herude, og det var ganske glimrende, en fin lille hal, som passer godt til at træne i. Vi følte os meget velkommen til sidste gang, vi var her, så vi er glade for at komme tilbage. Blandt spillerne var der også glæde over besøget i Ishøj, som for en af pigerne nærmest er gensynet med hjemlige omgivelser. Jamen, nu har jeg jo været meget i Ishøj, kommer selv fra Tostrup, så jeg synes, det er hyggeligt at være hjemme, og så her i Ishøj, det er en dejlig hal, og for os, der handler det om det er et lækkert trægulv, vi træner på, så det er dejligt. Det er et tæt samarbejde mellem Dansk Håndboldforbund og Ishøj Håndboldforening, der har banet vejen for stjernedrysset over idrætscentrets gulv. Vi har en stående aftale med DHF om at komme herud. Normalt var det til ungdomstræningerne, men så spurgte de, om de ikke kunne få A-landsholdet herud, og det har vi selvfølgelig sagt ja til. Jan Olesen skulle da heller ikke bruge meget betænkningstid, da muligheden bød sig for at få landsholdet til Ishøj. Det er jo super fedt. Det er jo fedt, at Claus Brun gider overhovedet at komme herud. Ikke? Vores problem det er jo, at vi har jo mangler medlemmer, så det er jo god promovering af håndboldsporten herude i Ishøj. Og derfor så synes vi, det er jo rigtig dejligt, at de gider at gøre det. Selvom håndboldstjernerne måske er vant til større arenaer til hverdag, så nyder de også muligheden for at komme rundt til haller, de normalt ellers ikke ville besøge. Jeg synes, det er rigtig godt, og det er en dejlig hal, og lyset, og der er folk, der kommer og kigger, og jeg synes, det er hyggeligt, når der er lidt gang i hallen, så det her, det er skam ikke en dårlig hal, den er rigtig god. Vi har egentlig gået meget op i det fra start af, at vi ikke ville være i de store byer kun, men at vi gerne ville rundt i landet, netop fordi, at folk de så kan få lov til at hilse lidt på os andre steder end bare i København og Odense og Aarhus, så det er fortsat planen også, at vi skal rundt omkring og vise os lidt frem. Også de lokale får noget af besøget fra de Harpiks-benyttende håndboldkvinder. Så autografer, ikke? Og så ser de dem jo live, ser hvem det er, der spiller på banen, og hvem han udtager, hvordan man træner, og alt det, som vi andre som træner forsøger at lære dem. Det kan de jo se, at det gør Claus Brun så også, og det har super betydning for det hele, så det er rigtig dejligt. Onsdagens træning var den næstsidste på dansk jord, inden holdet drager over sundet for at dyste til december måneds EM-slutrunde. Og derfor var der i træningen fuld fokus på de sidste små detaljer. Jamen det er jo fint, just der de ting vi mangler, det så rigtig fint ud i Norge. Så nu er det de små ting vi skal have styr på, og så få spillet lidt håndbold, inden det går løs. I hvert fald de to træninger vi har her på dansk grund, de bliver meget fokus på tempo og mandspil, og når vi så kommer til Sverige, så har vi to træninger også, og det bliver lidt mere taktisk præget, men der kommer til at være knald på i dag og i morgen. Efter halvanden times træning fik de fremmødte muligheden for at få en eftertragtet autograf og et billede til mindekassen. Inden landsholdet sagde farvel og tak til Ishøj, men måske også et på gensyn. For hvad nu, hvis Ishøj-træningerne lige nøjagtigt gør den forskel, som sender vores håndboldpiger på guldkurs i Sverige? Det kan være, at det giver lidt held, så kan det være, at vi kommer tilbage, ja. Ja, det håber vi. Vi håber, det kommer til at gå rigtig godt, og vi har trænet her før. Det var en god træning, så hvis det kommer til at gå godt, så vil vi gerne træne her igen.